Vi skal i gang med et forløb om grundstoffernes periodiske system. I skal lære, hvordan det er opbygget og hvordan det bruges. Jeg har i starten valgt et meget enkelt periodisk system. Senere i forløbet vil I se et med nogle flere farver, hvor der er flere oplysninger. Men til en start tager vi det her meget enkle periodiske system. Jeg vil starte med det første grundstof, det enkleste grundstof, som er i det periodiske system, hydrogen, i andre tilfælde også kaldet brint, men jeg vil bruge ordet hydrogen. Og hydrogen står her i den første kasse, og vi får forskellige oplysninger. Det første tal, vi støder på, er 1,0080. Det er grundstoffets vægt i unit. Så har vi H'et her. Det er den kemiske forkortelse for hydrogen, det store H. Nedenunder har vi så navnet på grundstoffet hydrogen. 1-tallet hernede fortæller os, at det er grundstof nummer 1 i det periodiske system. Det fortæller os samtidig, at grundstoffet har 1 proton i kernen. Så har vi et 1-tal herude. Det fortæller os, at hydrogen så har 1 elektron. Når der er 1 proton, er der 1 elektron. Og denne ene elektron svæver rundt i den første skal. Nu er vi så gået lidt længere hen i det periodiske system. Vi er gået hen til oxygen. Igen får vi grundstoffets vægt til at starte med. Oxygen vejer altså 15,999 units, har den kemiske betegnelse O, som stammer fra oxygen. Det har grundstof nummer 8, fordi der er 8 protoner i kernen. Og så ser vi herude et 2-tal og et 6-tal. 2-tallet fortæller os, at der er 2 elektroner i den inderste skal, og 6 i den yderste skal. Altså alt i alt 8 elektroner. Skal nummer 1 bliver fyldt op, når der er 2 elektroner. Skal nummer 2 bliver fyldt op, når der er 8 elektroner. Oxygen har altså fyldt første skal op med 2 elektroner, og har så 6 elektroner i skal nummer 2. Går vi ned og kigger på grundstoffet nedenunder, svovl, så kan vi se, det har grundstof nummer 16, altså 16 protoner i kernen. Går vi herud og kigger på antallet af elektroner, så ved vi, at der er 16 elektroner, og de er fordelt med 2 i den inderste skal, 8 i skal nummer 2, og den har så også 6 elektroner i sin yderste skal, som i det her tilfælde er skal nummer 3. Nu har vi set, hvad vi har fået af oplysninger om det enkelte grundstof. Nu vil vi se, hvordan man også læser det periodiske system. Vi vil kigge på det, der hedder hovedgrupperne. Det er dem, der går lodret. Hvilke fælles træk har de grundstoffer, der står i samme hovedgruppe? Hvad har hydrogen egentlig til fælles med cesium? Og 1-tallet heroppe fortæller os, det er hovedgruppe 1. Og vi fik jo før at vide, at hydrogen har 1 elektron i sin yderste skal. Hydrogen har kun 1 skal, men i det vi så vil kalde den yderste skal her. Det samme gælder lithium. Den har gang i 3 skaller, men den har også 1 elektron i sin yderste skal. Det samme gælder for natrium, kalium, rubidium, cesium og francium. De har alle 1 elektron i yderste skal. Går vi over og kigger på hovedgruppe 12, som skal hedde hovedgruppe 2. Det er 2-tallet, vi skal kigge på. Så kan vi se, at de alle sammen har 2 elektroner i den yderste skal. Så de har det til fælles. Så hovedgruppenavnet
angiver altså, hvor mange elektroner det pågældende grundstof har i sin yderste skal. Nu er vi så gået hen, hvor vi kan se hovedgrupperne 6, 7 og 8. Og der er vi interesseret i hovedgruppe 8. Helium har som den eneste 2 elektroner i sin yderste skal, men den har kun 2 elektroner, og den har så fyldt sin skal op. Neon, argon, krypton, xenon og radon har alle 8 yderste skal. De har fyldt. Neon har fyldt skal nummer 2 op, argon skal nummer 3, krypton skal nummer 4, xenon skal nummer 5 og radon skal nummer 6. Alle de her gasser, som der står i 8. hovedgruppe, kaldes ædelgasser. De er ikke interesseret i at danne kemiske forbindelser med andre grundstoffer, i og med de har fyldt den yderste skal op med 8 elektroner. Derfor nu vil vi så kigge på de vandrette linjer, altså grundstofferne, der står her i det, der hedder anden periode. Det kalder man det nemlig, når man skal læse systemet. Vandret. Hvad har lithium, beryllium, bor, carbon, nitrogen, oxygen, fluor og neon til fælles? Måske har du allerede set det ved at kigge på det. De har det til fælles, at de alle sammen har elektroner i første og anden skal. Hvis I kigger her, så har lithium 2 i den inderste, ligesom resten i denne periode har. Lithium har så også elektroner i anden skal. Den har 1. Beryllium har så 2 elektroner i den yderste skal. Bor har 3. Carbon 4. Nitrogen 5. Oxygen 6. Og fluor 7. Og neon har som ædelgas 8. Nu ved I, at der findes 8 hovedgrupper i det periodiske system, og alle hovedgrupperne har det til fælles, at de har lige mange elektroner i den yderste skal. Sådan læses de lodret. Systemet har 7 perioder, og når man læser det vandret, så kan man for eksempel i periode 4 ved man, at de har alle sammen elektroner i 4 skaller. Når I kigger videre på systemet, så ser I sådan en fin rød streg her, som fortsætter herhenne. Den inddeler det periodiske system eller grundstofferne i metaller og ikke-metaller. Metallerne, de står under den røde, så alle de her, vi har under den røde streg her, er metaller. I kender nogle af dem. I kender kobber, I kender guld, og I kender blandt andet sølv. Dem, der står over den røde streg, det er gasser. Så vi har gasser, og vi har metaller. Nu har jeg fået en kort gennemgang af, hvordan det periodiske system er opbygget. I ved, hvilke oplysninger I får om det enkelte grundstof, når I går ind og kigger. I ved, hvad begrebet hovedgrupper er, altså hvad har grundstofferne i hovedgruppe 1 til fælles. I ved noget om perioder. Hvad har grundstofferne i 4. periode til fælles? I har hørt, der er noget, der hedder metaller og ikke-metaller, eller metaller og gasser, og de bliver del af denne her såkaldte metaltrappe, som er markeret med rødt i dette her periodiske system. I ved også, at grundstofferne i hovedgruppe 8 kaldes ædelgasser, fordi de har 8 elektroner i den yderste skal, og de er ikke interesseret i at indgå i kemiske forbindelser, for de har fyldt deres yderste skal oppe med 8 elektroner. Når man snakker grundstoffer,
og grundstofnummer, så skal man være klar over, at nogle gange bliver ordet grundstofnummer brugt, nogle gange bliver ordet atomnummer brugt, men begge fortæller noget om det samme. Begge henleder til nummeret her, og igen, hvor mange protoner det enkelte grundstof har i kernen.